Hej så alle sammen. Velkommen til vloggen. I dag er det en fusionsdag. Altså, vi kommer ned fra Western Restaurant her, og vi har jo taget imod alle vores dejlige nye kollegaer. Vi er ude til informationsdag i dag, hvor det er, at vi bliver oplært i de forskellige ting, vi skal være klar til i den nye sæson. Det er andet hos butikkerne, hos spisestederne og forlystelserne. Vi har lige været nede og slukke brand. Ja. Øverst i det har vi lige lavet, og så har vi ellers været til nogle forskellige seminarer omkring noget salg, så vi er klar til at modtage alle de dejlige gæster, der kommer ud i parken. Vi har lidt en god blanding. Vi har nogle nye, men vi har også nogle gamle erfarne medarbejdere til at være her i år. Ja, så det bliver mega spændende, ja. Men altså, det skal nok blive de kanon. Det bliver en dejlig sæson. Lige nu er vi ude på noget fotosafari, sådan en skattejagt, hvor vi skal ud og finde lidt forskelligt. Og så kommer vi ud og skal tage et billede, og så bliver vi bedømt det lige om lidt, der var supervisor Michelle. Og så skal vi se, om vi vinder. Vi er i tieren. Vi er i gang med at oplære lige, hvordan vi skal stå i vores operatørhult. Og så er pakkerne i gang med at lære op i, hvordan de skal lukke selerne.